Lige her bag mig får du altså en super lækker lejlighed opført i 2019 i lysmaterialer. Og tænker du, nej, det er slet ikke centralt nok for mig. Så er vi altså kun blot 1 kilometer her fra Aalborg Busterminal, hvor du kan tage bussen og toget ud til din familie i provinsen. Og er man til dyr? Og blot 1 kilometer fra lejligheden finder du både giraffer og elefanter lige her i Aalborg Zoologisk Have. Lige rundt om hjørnet finder du altså Skovdalen, hvor her om sommeren er masser af god musik. Altså, når corona tillader det igen. Og skulle uheldet være ude, så er du altså kun 600 meter væk fra sygehuset. Jeg tror vi skal til. Det er ikke helt godt det her. Så skal dit næste hjem være nyt og lækkert og til med tæt på alt. Så skal du nok ikke vente for længe, for vi har netop sat prisen ned til 1.425.000.